Tag med på en tur til Zambia for at opleve lidt af Apostolsk Kirkes mission i Kaniki. Centret ligger 15 km fra Ndola på Kobberbæltet, og hver morgen kan man så høre eleverne, som er tidligt oppe, for at bede sammen og for at synge lovsang til Gud. Der er tre forskellige projekter. Kaniki Bible University, Kapumba Rise Community School og Baluba Valley Farm, som understøtter det hele økonomisk. Skolen her er jo stadigvæk et fantastisk sted. Der er rigtig mange muligheder. Det her, det er så de nyere skolebygninger, der er her, lige 5-7 meter fra mig. Der ligger den gamle skolebygning, hvor det hele startede, Peter Klammeri. Der er klasseværelser her, der er klasseværelser her. Heroppe bag ved bor eleverne. Og heroppe bag ved kan man se, måske, jeg ved ikke om kameraet kan komme med, Peter han prøver med kameraet. Der ligger så den nye sidste knopskydning, det er Kapumpeskolen. Og den har op til 7. og 8. klasse. Vi har elever fra hele Zambia, ovenikøbet fra lande uden fra Zambia. Vi træner elever, som sagt, i teologi. Det er vores hovedemne. Og bibelkundskab og kristendomskundskab og mission. Og så sker der det, at flere af dem, der så bliver bachelorer, faktisk søger ind i præstejob i kirker. Nogle bliver hospitalspræster, fængselspræster. Andre bruger deres bacheloruddannelse som afsæt til at læse videre som skolelærer eller andre ting med hovedfag så i religion og kristendom. Så skolen her har oplevet rigtig meget at blive strukket. Regeringen laver reglerne om, og udviklingen ændrer sig. Der kommer flere skoler, der skal kæmpes lidt for at få eleverne. Og alt i alt så er det ikke noget, der efterlader nogen halvsovende. Der skal simpelthen arbejdes og slides, og det er I med i. Det er en del, vi er med i hjemme i menigheden. Så. Jacob Mubanga, du er jo national leder for Apostolsk Kirke i Zambia. Hvordan ser du fremtiden og samarbejdet med Apostolsk Kirke i Danmark langt borte? Jeg synes, det er vigtigt, at der bliver en større grad af samarbejde. Der var en lang tid, hvor skolen stod alene, og kirken også stod alene. Men vi ønsker, at det skal blive til en udfordring ind i kirkens liv, der kan være med til at skabe vækst. Rodwell Simokunda, du er formand for skolens bestyrelse. Hvad vil du gerne se ske over de nærmeste par år? Jeg vil gerne se Kaniki Bible College i stand til at træne ledere, der virkelig var relevante ind i samfundet. Vi står helt fast på det mandat, som Kristus har givet os, for at mange må høre evangeliet. Det er mit hjertes ønske. Thank you very much. Welcome. Velkommen til Jelle Himstra. Ja, tak Jørgen. Født og opvokset i Holland, men boet mange år i Danmark med din kone. Det har vi da. Ja. Og nu Zambia, ny farmmanager på Baluba Valley Farm. I sidste ende var det min kone, der kom med annoncen. Og så sagde vi, jamen hvis vi skal noget, så skal det op af nu. Nu er børn ikke så gammel, der nogen bliver efter. Nu kunne alle komme med. Ja. Du har sagt ja til et job, hvor formålet... Det øverste formål, det er at støtte Kaniki Bible College lige på den anden side af landevejen. Ja, dejligt, og det synes jeg, det er noget, der giver håb. Det giver en følelse for, ja, vi gør det for noget. Hvis du har en projekt, hvor du ved, at du skal pumpe næste år igen 100.000 i, og år efter igen 100.000, det giver ingen mening. Det skal være noget, der folk bærer af sig selv. Ja. Hvad ser du som de væsentligste udfordringer at tage fat på lige nu? Det er bare vores egen foderkvalitet at få den op, så er vi ikke så afhængige af den der sving ud. Så vi skal bare se, at vi får noget proteinrig græs
så vi ikke behøver så meget grovfoder ved siden. Og så står vi lige midt i en bananplantage, ja, hvor klaserne hænger, hænger og helt paradisisk ned fra siderne og blomsterne. Ja. Det er jo big business, bananer. Det her, det er noget, der kører i princippet på sig selv, og er så meget bærende, der også kan hjælpe vores naboer. Det er noget, der giver mening for mig. Vi hjælper samfundet. Det er en 50-60 mennesker lige et øjeblik, der render rundt. Så det er egentlig en rimelig stor arbejdsgiver i en område, hvor det ikke er ret meget. Og ligesom vi også snakket om skoler herude på farmen og lidt engelsk, hvor folk... I har begyndt at undervise i frokostpausen. Ja, begyndt at undervise i frokostpausen på engelsk. Det er vores medarbejdere, det er for bedre forståelse for hinanden sprogmæssigt, og hvordan jeg vil læse mig op for deres videre uddannelse, hvis der sker en eller anden. Men det er de vælger selv at komme, uden vi har til at forpligte dem til, at det er allerede fantastisk. Ja. Og det er en tegn på, at de bærer med på farm. På udviklingen. På udviklingen. Ja. Og der er vi glade for, at der folk er med. Dejligt. Og det betyder meget, det synes jeg. Jelle, tak for det her på flot rullende sønderjysk. Ja, det prøver tak for hollandsk, det. Hollandsk. Og nu snart sambiansk accent. Sambiansk accent, ja. Tak skal du have. Velbekomme. Der skal simpelthen arbejdes og slides, og det er I med i. Det er en del, vi er med i hjemme i menigheden. Så tak for det.